det et dagslys? Tror jeg ikke. Det bør det ikke være. Nej, ikke helt. Jeg har garanteret valgt at gå op lige under et bjerg. Nej. Men jeg vil jo være på vej. Jeg tror, vi skal lige gå til siden. Det eneste der er, det er bare, at du er ved at komme op under et meget smalt stykke land. Jamen det var det, der var planen. Hele tiden har det været planen, jeg skulle op der. No! Og jeg troede, det var planen. Worth it. Jeg har rustet på. Dum. No. Tid til at bøve ved det her. Hvad hopper du af? Coward. Okay, det er ikke skrevet. Anne, stop. Nej, røven fange. Se jer. Jeg kunne bare gå ind i bare. Nej. Nej. Jeg har lige lavet den turné. Der er noget jern heroppe. Nej. Hvorfor bliver det blot lige pludselig? Jeg skulle da til. Havde du ikke et træ, du skulle se til eller et eller andet? Jo. Det var det, jeg troede, det ville være en lille sursten. Det er nok sjovt, bare. Skræm livet af hendes søster. Yes. Jeg kan slet ikke fatte, at det virkede. Bare vent lige om lidt, så finder jeg diamanter over det hele. Ja, det gør du bare. Vi har det nok sjovt, bare. Ja. Gå ind i lavaen. Byg en blå sten på den. Det kan jeg sagtens, det er ikke. Så kan man bedre se, hvad der er. Kontrastfarve. En reaktion. Det var det værd. Godt, du kan morde dig på mit. Det kan jeg altid, det er ikke noget problem med det. I know. Blå! Herfra. Jeg var i luft. Ja.